Hvis hjertet det ikke fungerer, så er der heller ikke noget power oppe ved kaptajnen. Og der er heller ikke noget i kabysen, så vi kan ikke lave mad. Vi har heller ingen ventilation. Så herfra kommer det hele. Jeg hedder Jens Gravballe Eriksen, og jeg er maskinchef her på Danish Sirena og har været her i knap 2 år. For hver gang vi kan spare 1 minut, så sparer vi ca. 80 liter olie. En tur over Nordsøen her, det er i gennemsnit 35 tons, vi bruger til at fremdrive skib med for en rejse mellem Esbjerg og Harwich. Sirenes personlighed, det er jo når vi snakker om personlighed, så er det jo en kvinde, det er jo en dame, vi snakker om. Og den dame her bestemmer jo nogle gange selv, når vi er ude i dårligt vejr. Fordi hun er ret hurtig i opretning. Og det kan jo give nogle meget store ubehageligheder for både besætning og passagerer. Ikke? Det betyder jo, at man kan have nogen, der bliver søsyge. Så der bestemmer hun. Det er jo en hård personlighed at jeg bestemmer, hvornår folk skal være syge. Ikke? Og det gør hun altså, når det er dårligt vejr. Så bestemmer hun. Selvom vi har stabilisatorer, så er det ikke nok. Jamen, jeg kan lide det. Jeg kan lide det hele. Jeg synes, det er spændende. Det har altid været spændende for mig at arbejde med teknik. Og min holdning til maskinmesteren, det er, at maskinmesteren han er skabt til at kan mange ting.